Hey, Michael her fra TagGear.dk. Jeg lovede jo at vende retur med en tilbagemelding på de her sokker, jeg fik afleveret til de her 2 hjemmesoldater, som var ude at gå veteranmarchen op i Nordsjælland i den forgangne weekend. Og i den her video, der vil I kunne se en af gængernes tilbagemeldinger på hans erfaringer og hans oplevelser med de 2 typer sokker, vi afleverede til ham. Og den vil I kunne se lige her i den her video. Hej, jeg har lige været ude at gå veteranmarchen. Den er på 100 km, og i den forbindelse, der afprøvede jeg lige lidt forskellige strømper. Jeg har problemer med, at jeg kan ikke have noget, der er for syntetisk, fordi så hæver jeg op, og det klør. Så jeg havde de sædvanlige strømper med her. Det er en almindelig fra Falke, som er næsten ren merinould. Og det har jeg brugt mange gange, når jeg har gået. Men jeg prøvede også lige 2 par strømper fra TagGear. Og den ene, det er en Combat, som er bambus, og det er en 3-lags. Og den var faktisk rigtig god at gå i, fordi den sad lidt mere tæt omkring foden, og den var god sådan til at absorbere sveden, eller transportere sveden ud. Den tredje, jeg prøvede, det er en Operator fra... eller også med bambus og merinould. Det er en 4-lags. Den er noget tungere at gå i, noget varmere, men til gengæld så transporterer den sveden utrolig godt ud. Og den sidder super godt omkring foden, og den er meget mere blød at gå i, end det jeg plejer at gå med. Så fremover, så bliver det den, der bliver min favorit, når jeg skal ud og gå langt. Det var, jeg havde. Hej. Det var en tilbagemelding fra en af gængerne, der var med. Og er du også interesseret i at skulle gøre noget godt for dine fødder, når du skal ud og gå? Om det er korte eller lange ture, eller om det bare er en god, behagelig hverdagssok, så hop ind på TagGear.dk. Og der kan I finde lige præcis den sok, I skal bruge til jeres turopgave, eller bare en almindelig dagligdag på arbejdet. Så hop ind på shoppen, der kan I læse mere om sokkerne. Og ellers så ses vi. Hej.